Hvis du går og er på udkig efter en autocamper, så må man sige, at der findes virkelig meget at vælge mellem. Og det er jo et eller andet sted fantastisk, at der findes så meget forskelligt. Men er du helt ny, så kan det også være en udfordring at lige finde lige præcis den, der passer til dig. Mit bedste råd det er, at du enten lejer eller låner til at starte med, så du lige får nogle erfaringer, inden du begynder ligesom at bruge penge på det. Der er groft sagt fire forskellige størrelser, fire forskellige slags autocamper, og den mindste, den står jeg foran her, det er dem, man kalder for vans. Og det er faktisk bare en varebil, der er lavet om til en autocamper. Den er ganske lille, den er let at køre med, og inde i bilen, der har du så både, så du kan sove og gå på toilettet og køkken og ja, opholdsstue og stue og så videre, og det er selvfølgelig meget, meget kompakt, fordi det er en lille bil. Den, jeg står ved her, den har så også hævetag, så der er sådan en ekstra soveseng deroppe. Men det er sådan lidt forskelligt, hvad du kan finde af modeller. Det, der er den helt store fordel ved de små vans, det er jo lige præcis, at de er små. Det er selvfølgelig kompakt der, hvor du bor, men til gengæld så giver det bare oceaner af frihed til, at du kan køre hen og parkere og holde ferie lige der, hvor du gerne vil. Den vogn, vi sidder i her, det er en delintegreret autocamper, og den er kendetegnet ved, at man har en front, som er ligesom en bildel, og så har man en bagende, som er en bodel, altså en campingdel. Og der er på de her delintegrerede, der er der udgangsdør i den højre side også her, og selvfølgelig også i førersiden, og midt på vognen er der så en indgangsdør. De delintegrerede autocamper, de er typisk lidt mindre end de fuldintegrerede. De er også ofte lidt smallere. De fås i rigtig mange grundrids og modeller, det vil sige, at der er et stort udvalg at vælge imellem. Og det er så også med til, at man kan få den løsning, som man selv efterspørger. Og det er også med til at give nogle priser, som appellerer ret bredt. Og det er også derfor, det er de delintegrerede autocamper, som sælges mest. Den tredje model hedder en Alcove-model, og den er faktisk fuldstændig ligesom en delintegreret model, men den har bare lige den her lille Alcove, hedder det, som er ud over førerhuset. Og det betyder, at der er nogle ekstra sovepladser, så derfor er den her model den er rigtig god til børnefamilier, eller hvis man er flere, der er på tur sammen. Nogle tænker måske, at det er lidt svært at sidde og køre med den her Alcove hen over førerhuset, men det er den ikke. Du mærker den slet ikke, og det eneste, du bare skal tænke på, det er, at autocamperen den bliver lidt højere. Men ellers så er det fuldstændig ligesom at køre med en delintegreret model. De fuldintegrerede autocamper, det er dem, som er, kan man sige, sådan lidt populært sagt, er bygget i ét stykke. Det vil sige, at der er ikke nogen udgangsdør i højre side af førerhuset. Og det her med, at man bygger i ét stykke, det har nogle fordele i forhold til dels isolering. Der er typisk bedre isoleret op i førerhuset. Det er også nogle fordele i forhold til støjdæmpning. De her vogne er meget ofte med dobbeltbund, det vil sige, at der er simpelthen en anden og en bedre ro inde i vognene, når man kører. Der er ikke så meget larm fra asfalt og fra udefrakommende faktorer. Så det er jo klart noget af det, som dem, der har fuldintegreret vogne, de påskynder. Den her vogn, der er bagved mig, den er med en totalvægt på 3500 kg, det vil sige, at den kan køres med et almindeligt kørekort. Nogle gange kniver det for vognene og kan man sige, at holde sig inden for de 3500, så går de op på måske 4250 eller 4500. Det kræver så, at man har et C1-kørekort, men det er simpelthen for at få, kan man sige, tilstrækkeligt med lasteevne ind i vognene, at man nogle gange bliver nødt til at gøre det.